For jeg har prøvet det så mange gange før. De ved godt, at det ikke virker. Det er opportunt, og det er så fucking personmotiveret. Og om fem minutter, så skal jeg høre alle mulige prøve påstå, at nej, det er da bare oplagt og sådan noget der. Og, og vi kan jo lige tage yderligere, nu hvor vi er i, i firmaen nyt her. Der har jo været lidt, lidt muren, og det har set med været være ude i krogene, fordi igen, lad være med at tro på, at fordi der er otte, der råber på, på Instagram, så så raser danskerne. Sådan er det ikke. Lad os nu se. Men til de 8 eller 16, eller hvor mange det er, der, der har ikke har været... Altså, de har ikke kunnet lukke et øje hele weekenden. Fordi at nu, i hvert fald ifølge deres udlægning, så er vi ejet af British American Tobacco, eller noget, der minder om. Nu er det jo ikke mit første cirkus på den front. Nej, det ved jeg. Øh, jeg har prøvet de her meget tilstræbte forsøg på benspænd før. Det er ikke helt sådan, virkeligheden hænger sammen. Vi har fået en vidunderlig aftale hos et dansk firma, Podimo, som leverer podcast til dig. Det er dig, der sidder og lytter nu. Du er med på det. Det er en virksomhed, som gerne vil være kæmpestor. De vil gerne være i hele verden. Det kræver nogle penge. De har fået nogle investorer. En af dem, det er en fond. En rigtig stor fond. Lækker fond, der hedder Augustinusfonden. De har så meget lækkert. Hold da, de har alt det, man skal bede om. De har Tivoli, de har Royal Unibrew, de har Fritz Hansen, der laver alle Arne Jacobsens møbler. Ja. Der har der fire, øh, ja. Jeg har da fire Grand Prix-stole i valgene, og skal og brænde, kan jeg godt høre for Fuldstil det Fuldstig, jeg skal da også have brændt mit guldkort til Tivoli, og alle jer, der sidder derude og raser, gå lige ud i køkkenet og tjek, om der står en, øh, en Royal Unibrew øl. Ja. Jamen, jeg er glad for, at du tager den, øh, fordi som jeg sagde, jeg, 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 har prøvet det her før, og det er ved, det er ved at blive lidt en klassisk trave, at, at, hver gang vi gør noget eller prøver at flytte noget, så, så er der nogen, der aktivt prøver at spænde ben for en. Lige sådan rent lavpraktisk. Hvordan kapitalfonde og pensionskasser forvalter sin portefølje, eller hvordan Podimo rejser kapital, det er desværre, for jeg kunne godt tænke mig at have noget med det at gøre, ikke noget, vi har noget som helst med at gøre. Når det kommer til de her sletskjulede forsøg på benespind, så, så tager det her næsten prisen. Lad, lad os bare lige slå et par ting fast. Vi arbejder ikke for Podimo. De ejer ikke mig, de ejer ikke Esben, de ejer ikke det her program. De har ikke nogen indflydelse, de har ikke nogen bestemmelse eller vedtogret på indholdet, humøret eller lignende. De har købt sig retten til at have eksklusiv distribution på det her program i en årrække. Så kan man sige, at der er nogen, der har spurgt, og det er jo dejligt, jeg er med på, det vidste vi godt, at folk vil måske blive irriteret, når deres angiveligt yndlingspodcast lige pludselig forsvinder fra deres vante gemakker. Det vil sige Google, Chromecast, øh, Apple, Spotify. Det er pudsigt, som ingen har interesseret sig for, hvem og hvad, der har investeret i Spotify, Google og Apple og lignende platforme, mens vi har distribueret program på de her. Og hvis man tænker den her logik til ende, så vil, som Esben siger, Tivoli Festival og Planetarium, øh, Kur Hotel og stort set al kultur være off-limits for os. Og sådan spiller klaveret bare ikke. Og på et personligt plan, så rammer det mig også, fordi jeg, jeg kan ikke lade være med at spære øjnene op når sådan noget her sker, fordi det slår mig altid som om, at der er nogen, og jeg er sikker på, at der også er nogle af vores venner i den kulørte presse, der skal komme efter det, har mere travlt med min person end med reglerne og lovene på området for investering og kapitalforvandling. Jeg er med på, at der er flere klik i og skriver mig, så I kan bruge nogle forældede pressebilleder og bruge nu et nyt Nej, og mig æsten, for Guds skyld end at prøve at kigge på gældende lovgivning. Og jeg er ikke helt med på, hvorfor argumentet altid skal være, fordi at jeg har videt en ret stor del af mit liv og min tilværelse for at prøve at gøre noget ved et problem, som I ikke evner at bringe op, og som I ikke gør en fucking skid ved, nemlig rygning. Jeg kan ikke forstå, hvorfor det altid skal gøre sådan, at der er et særligt regelsæt, hvis man rent faktisk prøver at gøre noget aktivt ved det. For I vil hellere prøve at spænde ben for mig, end I vil prøve at tage fat på nogle reelle problemstillinger. Om det har noget med forbrugernes manglende opdrag at gøre i forhold til deres opmærksomhedsspan og alt muligt andet, det ved jeg ikke. Men fordi man går forrest og prøver at gøre en forskel og tage kampen op mod et forsømt problem, så har man underlagt et særligt regelsæt i forhold til, hvad man må for i forhold til alle andre. Jeg nægter at acceptere promissen. Og lad os bare lige stressteste den her nye platform. Jeg er ikke sådan en, der lige pludselig begynder at ændre mit udsagn afhængig af, hvem der i sidste ende har investeret i et firma, der, der, med garanti kommer til at lykkes på et eller andet tidspunkt. Det kan pisse mig så meget af, for jeg har prøvet det så mange gange før. De ved godt, det ikke virker. Det er opportunt, og det er så fucking personmotiveret. Og om fem minutter, så skal jeg høre alle mulige prøve at påstå, at nej, det er da bare oplagt og sådan noget der. At de rent faktisk prøver at kæde der er også et firma, der varetager statens kapital, der har investeret i Potimo. Og vi kan sige og gøre lige præcis, hvad vi er med i forhold til det her. Der er ingen, der kommer til at stoppe det, så det er en meget god det er sådan fire by trial, det her. Jeg kan egentlig godt lide det. Men ja, for bare... jeg tænker, hvad, hvad, skulle, hvad skulle den sidste linje i den her sætning være? Skulle det så være, at fordi at den her Augustinusfonden også har placeret penge i Potimo, ligesom de har placeret penge i hundredvis af andre virksomheder at så skulle vi nu ikke snakke for eksempel om rygning. Altså, det nej. er jo en fuldstændig vanvittig tanke. Fucking nej, der er altså, ikke nogen, der afholder mig for du har, at stå ved, stå ved det svære. Jeg har du har, det har rejst enten. rundt i, i land og rige efterskole og gymnasier og holdt foredrag. Jeg har lavet, hvad jeg vil gætte på, er det længste interview med nogen fra tobaksindustrien i de sidste 10 år i Danmark. Fuldsynlig. Altså Så, fået fuck all. Jeg for tror det. lige, vi skal tage det stille og roligt med, med, med hvem, der, der dør ved sværet. Og igen, hvad der er af skjulte pengestrømme og sådan noget rundt omkring, vi skal være de første til at snakke om det, men det gør ikke, at man så ikke må noget som helst. Det er ligesom når folk, altså the, the Anders Morgenthalers of the World, der prøver at gøre noget, og så en gang bliver de set spise en pølse, så og så er det altid. sådan lidt, ho, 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 sådan så er det, det jo ligegyldigt. Altid. Sådan fungerer det ikke. Jeg fucking hader den der mentalitet, og den er så dominerende i forhold til, hvordan man griber ting an. Jeg, jeg har det jo også sådan, så er der noget andet, der er jo bare, det er jo super vi kommer rigtig til at lære vores nye arbejdspartner Så er der et eller andet 63 North, eller et eller andet, en eller anden international virksomhed, der har investeret i firmaet her til ja. at lykkes. Det er så blevet forsimplet, jeg ved ikke af hvilket medie, til at Podimo er et firma i skattely. Det er simpelthen løgn. Det er et dansk firma, der skaber danske arbejdspladser og tjener en masse penge. Har de en konto på Cayman Islands? Garanteret. Det har de fleste store internationale spillere, der investerer. Jeg kan forstå, at det vil være rigtig, rigtig dårligt for dansk økonomi, hvis man pludselig sagde, at vi vil ikke have udenlandske investeringer. Nej, det er jeg kan man bare beslutte fra politisk hold, Det kan hold, man, hvis man nemlig vil. lige præcis bare beslutte. Jeg har intet med det at gøre. Vi havde snakken, da lavkagehuset kom i, i kryds i siden, hvor, hvor generelt, og det er ikke noget nyt for folk, der lytter til det her program. Det er også derfor, jeg lidt har på fornemmelse, det er folk, der reelt ikke lytter til programmet, der nogle gange kommer med de her små stik eller forsøg på sabotage og alt muligt andet. Du kan ikke fortænke for nogen i at følge dansk lovgivning. Nej, vi havde snakken. Der er ingen af os, der sådan står på paraderne og barrikaderne for at komme på lavkagehuset og spise en chokoro. Men vi, vi forholdt os til, at nogen ville prøve at cancele eller være rasende på dem, fordi de gjorde det, alle andre like. store internationale fucking virksomheder gør, og får kapital like. fra virksomheder, som så tilfældigvis har en konto på jerseyerne. Og ja, man kan synes, det er moralsk. Ja, man kan synes, det er, er dårligt, men det er ikke ulovligt. Det er noget, som også er kæmpestore pensionskasser, og hvor staten har penge at gøre. spiller jo efter de regler, der nogle gange bliver udstukket. Det er politikeren, man må være sur på. Er bare, det er det, det. er så dovent, og du ser så gar også tit politikere, der står og skiller ud på lovgivningen, de, de selv står på mål for. Laver. Er sådan, så må I lave det om. Ja. Jeg har intet med det at gøre. Jeg ser til gengæld også folk hvorfor bliver I ikke bare på Spotify? Der kan I jo så prøve at se lige nu, hvad der foregår. jamen prøv det er fordi, nu skal jeg fortælle jer hvorfor. Helt ærligt, og det har vi altid gjort. Vi har aldrig i vores liv prøvet at bedrage nogen, eller ikke taget de konfrontationer, der nu engang har været. Men vi gør det på vores vilkår, fordi præmissen for det andre steder er idiotisk. Spotify har ikke engang brug for Neil Young. Nej. Tror I selv, de har brug for os? Så der, jeg kan også se, hold op. Det, det var virkelig rigtigt, øh, det der med, at alle eksperterne, de lever i kommentarfelterne. Man får penge per streaming på Spotify. Nej, det gør man ikke. Nej, ikke på podcast. Det gør man ikke. Og, den... og, podcast fungerer jo ikke på samme måde som sang. Hvis jeg er helt vild med den nye Neil Young, så hører jeg den 10.000 gange, og så får Neil 10.000 gange det beløb, man nu får. Hvis man er helt vild med den her podcast, som nogen af jer tydeligvis er, så kan det være, at man til nøds hører den to gange. Det er ufatteligt. Og det, det, det akkumulerer jo ikke en værdi, men der er ikke en udbetaling på Spotify. Og jeg ved, at rigtig mange af jer har været enormt søde hen over årene, og faktisk skiftet til Spotify, fordi I tænkte, det hjælp på indtjening, men sådan fungerer det ikke på podcast. Der har ikke været en krone andet end de sponsorater, vi har kunne samle sammen, og det har været vidunderligt, hvor meget I har støttet op, og også alle jer, der har skrevet her de sidste dage, at der var en, han, skrev, han var helt ked af, at vi stoppede med at have sponsorer på, fordi det har været en pissegod måde at finde ud af, hvad han skulle bede om ja. af nye ting. Ja, jeg kommer da øh, også til at savne det, det og, må ændre Og vi skal nok øh, tease, hvis der er et lækkert produkt derude, så er det bare ikke, fordi vi får penge for det. Nej, desværre. Øh... Det er et kæmpe problem. Send de til eller andet. det er Danmarks der. dårligste influencerforretning fremover. Men nej, der er også bare en sandhed, der hedder, at vi er øh, tre mennesker, der driver det her foretagende. Vi har et par meget, meget dygtige mennesker tilknyttet os. Øh, Kalle, Thomas, når han må, øh, Nico osv. Det frigør en masse tid, til vi kan lave alt muligt andet. Og det er det næste skridt i den uundgåelige udvikling, der hedder, at hvis man godt kan lide et program, og føler, at man ikke kan leve uden det, så kan man også godt betale lidt for det om måneden. Og vi gennemgik det sidste gang. Jeg synes, vi rammer alle socialklasser i forhold til, hvad man kan tillade sig at kræve. Jeg tror, vi er nede på nogle af to kroner per program med den frekvens, vi kommer til at have. Ja, det er tæt på. Det er vigtigt at tage i opløbet sådan noget her, fordi det, som I nok hører, det pisser mig af. Og jeg, hvis jeg ikke tager meget fejl, det kan være ja, svært det... at se nogle gange på Leoparden derovre. Det pisser også Esben lidt af. Det vokser i hovedet på en, fordi sådan, slap da fuck af. Slap da fuck af. Hvis du kommer på kendt til mig, skal jeg komme på kendt til dig.